Og så har jeg pointet til Arne Lise, som har opnået en total score.
kun 19,52 og en foreløbig førsteplads. Vi er klar til den næste løber, som kommer fra Hørsholm. Tag godt imod Celine Vitsels Lundgren. Summer love, happy to last. Summer love.
Ja, vi har nogle tekniske problemer, så kommer til at melde den her score for at sætte lige nu senere. I mellemtiden går vi videre til den næste løber i gruppen, så den er klar til en løber fra Hvidovre, tag godt imod, Emilia Dagmar Arbo Pedersen. Thank you.
So have you waited in years and more of all in for what looks like a tube from the PSC court and all in for the universities. The building committee and Mr. Labour for the law, Ted Corrigan, our union chair. Thank you.
Søren-Renate Ellerne, som har et kort krav på 26,75 point og en foreløbig anden plads. Vi byder velkommen til den næste løber, som kommer fra København, tager godt imod. Er det ikke Lundgren Christensen? Så er der point til Abby, som i sit korte program har opnået. Og den har jeg ikke fået nogen støt.
Isabel, una nueva